Hej! Lige nu står jeg i Obergurgl, som for første gang i år er et nyt område, som også er med på liftkortet. 110 km ekstra. Lige nu kan I se, der er masser af sne, og det de også har i Obergurgl, som vi også har i Sølten, det er mega god afterski. Så kom med og hør! I'm gonna go away.